er vi på kastellet, og Joachim har fanget sin første gede herinde på kilo. ja, vi må se hvor stor den er. Vi kan ikke se ret meget af vandet her, men nogle gange så kan man lige se proppen. Det var bare at lade den køre træt. Se. Den er altså pænt stor, den der gede, tror jeg, Joachim. Jeg tror, jeg sagde sådan, bare så det bare bum. Ja, det gik hurtigt, da. Så. Den har slugt en hel skalle, sådan en pænt stor skalle på en 300 gram. Har den lige taget en mundfuld. Se. For fuck's sake! Ikke ro. Den er pænt stor. Mega. Det er den. Skallen er røget af. Ja, Man bliver 3 arme. Den er mega. Så vi skal lige have plads på her. Bare lad den køre. Far, den er jo mega.